Hold da op. Det er den lette. Nej, det må være den svære. Nej, det må være den lette. Hvilken komiker stod bag animationsfilmen Terkel i Knibe? Stuart han er med i Terkel i Knibe. Stuart. Stardust. Jeg tror, det ved jeg ikke. Martin Brygman. Hvad hed Tøsedrengenes eneste album fra 1970'erne? Jeg tror det er sidste. Tiden står stille. Ja. Nej, det går fra. Hvilken komiker har lagt stemme til Anders Fogh i animationsserien Rejsen til Saturn? Jeg har ikke engang set den. Er det Tobias Dybvad, Lasse Rimmer, Brian Mørk eller Jakob Wilson? Brian Mørk. Det er nogle svære nogle. Det er nogle svære spørgsmål. Det var Dybvad. Hvem spillede Linda P. sammen med i Hvor fanden er Herning? Carsten Bang, Omar Marsuk, Mik Øendal og Elias Elers. Det har jeg bare set. Ja, det har jeg set. Vi tager den lette her. Hvilken ø blev kendt, da Storebæltsforbindelsen skulle gå over øen? Det skal du. Hvorfor er de der broer der? Det skal du vide. Nej, det er øer. Det var en ø. Ja, det er Nå ja, men det er de der broer der, hvor de går kort til den. Prøv lige at give mig en svær, det står ikke. Hvornår blev de første kvindelige præster indviet sikkert. ordineret i Danmark? I 1960'erne. Nej, 40'erne. I 40'erne? Hvad hed Susse Bolds mor? Grete Synk. Hvad har... Du går til universitetet. Lille Broberg, Karin Nellemose eller Marguerite Viby. Der er ikke nogen af dem, der hedder det samme. Nej. Kunne de ikke have det samme efternavn?